Sommetider er opera en mindre heldig oplevelse. Alligevel går H.C. Andersen i operahusene over hele Europa over 1000 gange i løbet af sit liv. Som teenager drømmer han selv om en stor sangerkarriere og opnår faktisk at synge i operakoret på Det Kongelige Teater. H.C. Andersen rejser ud i Europa. Han oplever 1800-tallets megastjerner i de enorme operahuse i Napoli, Wien og Paris, og han skriver hjem om den vilde oplevelse af splinter nye operaer af Verdi og Wagner. Og H.C. Andersen forelsker sig mere end én gang i en operasanger. Tag med H.C. Andersen på en levende tur tilbage til Danmarks og Europas operaverden af i går ved hjælp af digterens egne dagbøger, rejsebreve og operatekster.